Det tredje og sidste råd hedder skab sammen med brugerne. Og det handler om, at i stedet for at teste på bagkant med brugerne, så handler det om at inddrage dem på forkant. Så det vil sige, at man, inden man går i gang med sit projekt, har nogle workshops, hvor man skaber koncepter sammen med brugerne. For hvem kender egentlig brugerne bedre end brugerne selv? Den her form for inddragelse af brugere, den sikrer også, at I får en sund og høj validitet i jeres hypotese i det nye projekt. Så I har noget en bedre forudsætning for at få testet. Samtidig så sikrer det en base af brugere, som I kan bruge som brugerpanel fremadrettet til at få testet jeres projekt. Det var alt for nu. Det var mine tre hurtige råd til, hvordan I kan få en mere brugerdrevet udviklingsproces. Det første, det var inddrag brugerne tidligt. Nummer 2 var brug proxybrugere. Og nummer 3 er skab sammen med brugerne.